Jeg er i gang med en akademiuddannelse i ledelse. Jeg har brugt 3 år på den efterhånden, og afslutter den her i juni måned. Og jeg har så valgt at tage et speciale inden for projektledelse og coaching og konflikthåndtering. Det er rigtig, rigtig spændende. Man bliver klogere på sig selv som menneske, når man tager sådan en uddannelse her. Og man bliver også klogere på, hvordan en virksomhed, specifikt den virksomhed, man arbejder i, fungerer. Jeg har absolut fået opbakning fra min ledelse. Jeg har ikke haft problemer overhovedet med at få det betalt og få fri til det. Og der har bare været opbakning hele vejen igennem. Jeg vil nødig sidde som 50 eller 60-årig og ikke synes, jeg er kommet videre, end hvor jeg var, da jeg var 25. Jeg forestiller mig ikke, at jeg skal sidde i en kommandopost resten af mit liv. Og muligheden for at finde et andet arbejde inden for banen eller uden for banen, er jo selvfølgelig at videreuddanne sig. Jeg synes, det er en meget stor personlig udvikling, jeg har gennemgået. Og det er helt sikkert noget, jeg synes, alle, der har mod på at gå i gang med en uddannelse, burde unde sig selv.